my god. Det er også bare lige midt i det her, det der. Ja. It's plan ever. De rammer. Nej, jeg rammer. Nej, ja, de rammer også rundt om og ind. Ja. Nej. Nej, hold kæft, mand. Farvel, ikke? Vi er færdige. Shit. Og hvis den ikke havde gjort det med, så havde den næste for helt øvrigt, mand. Bilen er væk. Den har været der. Hold da op, hvor må der gerne være en bil lige her. Ja. Wow. Kom nu. Fuck sake, man. Altså enten er de taget, eller også så mere sandsynligt, at jeg er bare mega uheldig som altid. Ja. Det var nu ikke. Shh. Nice. Hvordan kan jeg ikke have hørt på ham der? Der er en, der er sur på en teammate lige nu, tror jeg. Det kan være de bedre af dem til højre derude, ikke? Nej. Ja. Jo, det er de nok, men det er også derfor, at der nok er nogen der. Ja. Nej, det kan være, han er gået offline. Det kan han godt finde på. Der var en ned der, ja. Der er ikke nogen, der kommer herned. Han kunne se, min plan virkede. Ja. Og det hjælper sgu nogle gange lige også. Så lige lidt for sjovt ud, ja. hold sig skarp. Ja. Lige for at se, hvor hurtigt man kan få sigtet ind. Hvad satan er? Ej, de må være på samme hold, de to, der står og skyder der. Ja, tænker jeg. Ej, okay, det skulle jeg ikke sikkert, den anden lød lidt langt væk, faktisk. Begun, the sniper wars have. En længere over til højre. Ja, jeg ved det. Yes. Ham nu, Charlie. Sig mig, virker min silencer så godt, at han ikke aner jer? Hold nu kæft, mand. Så tæt på, det kan da ikke passe. Hey, det er værd. Nej. Ja. De må sigte af højde, eller hvad sker der? Lidt. Lidt. Ja. Han fandt nogle andre. Hvad er nogen lege med? Jeg er sgu da indenfor her, forresten. Ja. Derude. Hvorude? Ud af træet, lidt til højre. Der. Ja. To. Nice. Der var en mere derude, så 3 enere. Nej, de er begge to der. Der er en deroppe, ja. Og de er begge to derude. Ikke? Og de har cirklen, mand. Ej, hvor er det nederen. Ja. At se på det der. Er det fandme go time? Ja. Hej, Charlie.
Deroppe, der. Rammer ingenting. Ja! Hold kæft, jeg ramte dårligt, mand. Jeg var i total panik der. Hvor fanden er de andre døde? Hvad? Der var kun en udover. Jeg forstod ikke, jeg var sikker på, at jeg så Nej, der var der masser af andre. Jamen, for helvede, mand.